Jeg skal lave en skillevæg her i hullet mellem børneværelset og skabsrummet, der kommer her. Og når man lige skal have mad af til det hul, så kan det godt være lidt svært herude på skråvæggene at få en lodret streg opad. Der kan man så få en, der hedder en krydslaser. Det er sådan en smart en her. Og den kan simpelthen sætte en streg hele vejen rundt, som jeg kan stille min væg efter. På den her måde, der kan jeg simpelthen få den til at lave en streg hele vejen rundt. Så kan jeg lige mærke op, og så kan jeg sætte den væk efter det. Når jeg så slukker for laseren, så har jeg sat min mærker hele vejen rundt, og så kan jeg bare stille væggen efter det. Så det er virkelig smart. Jeg starter med at sætte en liste hele vejen rundt efter de mærker, jeg lige har sat af. Får den sat fast i gulvet og i vægge. Så tager jeg min brædder og skyder den på den. Ind i listen, hele vejen rundt. Og så til sidst, når væggen står der, sætter jeg en liste på med en til på den anden side. Så kan man vælge at lade den stå rå, eller man kan male den. Man kan selvfølgelig selv vælge, om man vil skrue den fast, eller om man vil skyde den fast med en dykkerpistol. Jeg synes bare, det er hurtigst på den måde. Nu har jeg fået sat listen hele vejen rundt, så den står fuldstændig lod i begge sider. Nu skal jeg have skudt brædderne på, og jeg har skåret nogle af dem til. Det er dybest set bare om at finde ud af, hvordan det første bræt det skal skæres og finde vinklen. Når man har gjort det, så er det bare at tage det bræt, få det til at passe ned i bunden her. Dunk. Så er jeg glat med bunden, og så kan jeg mærke af her og skære. Og så har jeg det næste bræt, og det kan jeg så efterfølgende gøre med næste bræt igen. Så man er fri for at stå mål hver eneste gang. Der er den lodret, så skal jeg bare sætte den fast. Det er meget godt lige at tjekke hele tiden, om det er lodret. De her brædder, det er jo tagbrædder. Det er brædder, du bruger normalt til, hvis du skal have fast undertag på dit hus. Så skyder du dem her oven på din spær, og så brænder man tagpap ovenpå. Det er det, de brænder til. Jeg laver en skillevæg af dem. Så, det var brænderne skudt på, så skal jeg bare lige have sat den sidste liste rundt. Så kom listen hele vejen rundt. Så mangler den bare at male.